So? Perfect. We do this. Si. Oi. Er det allerede på vej hen for at sige goddag? Ja, der stod bare lige ind og sagde hej. Nå, okay. Så vælger du bare at skyde ham? Ja. Det er sgu da egentlig ikke særlig sødt. Ja, okay, mega sæt 100%. Oj. Okay. Kan du høre dem? Ja. Okay, kigger du lige frem, så tjekker jeg lige. Der ligger bare sådan en granat, der ruller. Ja, det er ikke særlig fedt. Nå, men det er egentlig, han tabte, tror jeg, dengang det var, han døde. Er jeg klar, du kan? Hvor mange skud skal han have? Det forstår jeg overhovedet ikke, det der. Hvem er det, du prøver på at dræbe? Det klarede jeg slet ikke. Ham der. Det er tror, det er ham. Han fik sådan to skud, da jeg stod op, og jeg havde AP armor, og så lagde han sig ned, og jeg fik ham igen, og jeg gav den fuld gas mod ham. Jamen, det, han lå lige over ved bussen. Han har ikke lyst til at dø, Niels. Ja. Du tager den lige. Got him. Bare 20 skud i maven, så er det. Han døde. Hvad var det, de kaldte den? Nazisav. Nazisav. Nå, ja, det er rigtigt nok. Er der flere? Multiple shots in the head. Amma, du det, Sniller. Here I am. Nå, du er der. Fedt. Ja. Okay, vi vil så køre noget taktisk nu. Okay. Okay. Taktik, run towards combat. Okay, den der går forrest, det vil sige den der går bag, så er jeg også lige for, man dækker. Jeg har din ryg nu. Okay, fint. Der løb en lige rundt om hjørnet derom. Der er ikke nogen bagved, der er helt clear. Jeg tjekker lige. Åh nej, mit våben er jo en granat. Jeg har en granat launcher. Du er thump. Der. Granat impact. Jeg kunne bare høre ham. Det var bare direct impact. Oh shit, Niller. Ja, jeg smider lige Molotov. Hvad så? Det var smart. Øj, sikke en. Øj. Okay, det var mærkelig taktik. Jeg kørte der. Au. Jeg sigtede ikke engang, jeg gik bare direkte frem med en AK-47. Det var meget lige det der. Du fik ham? Ja, det gjorde jeg. Men det var knap så lige. Allerede? Fuck mig. Det er jo kraftedeme kom 3 veje fra. Jeps. I got this. Derfor. C4. Midt i det hele. Jeg har ikke nogen C4. Jeg har en kniv. Det kan jeg ikke rigtig bruge til noget. Ud og slice roser. slice. I'm at you. Det er det, jeg siger, eller bare løb. Watch out. Den vej kan vi ikke komme. Hey. Kan vi tage herind? Skal den vej. Pas på. Ikke den vej. Up G. Jeg var bare klar på at løbe. Åh, der er så en mere. Okay, så skal jeg lige farme tjekker rundt om hjørnet. Yes. Ingen. Okay, jeg kommer. Ja. Jeg så her hen ved hjørnet, der er nogen. Ja, jamen, det er det. Med det røde stopskilt. Nå, dernede. Jeg tænkte også ind i gyderne. Jeg så en lige før. Au. Ja. Jeg ligger lige her, Niels. Ej, han kommer bagfra eller et eller andet. Ja, præcis. Det var bare at høre no. Ja. Fuck. Nej, stop. Nu. Jeg vil ikke mere. Kast en molotov og tag din granat der også. Hvorhen? Ja, smoke grenade kan du også bruge. Jeg tror bare ikke, du dræber særlig mange med røggranat. Det kan da være, at de tager sig blind eller andet pis. Der er sket da ikke så meget.
står bare herude og tager deres granater. Håber på det bedste. Får sgu deres egen medicin. Ja, præcis. Tag, bare tag RPG for en sikkerheds skyld, så har du den med dig. Bare tag en RPG, så har du den. Okay. Tag den på dig. Det kan godt være, du skal... Der er bare illiteret derop. Okay, det er taget. Flot. Det er godt kastet, vil jeg sige. Ja, nej, virkelig. Okay. Niller, jeg synes altid ved de her positions, der er det mig, der har været alene. Ja, men nu har jeg taget et nyt våben, som forhåbentlig kommer til at gavne mig lidt bedre. Okay. Så, Niller, er du... Så nu skal du bare... Noget, der er en, der hedder Ice med. What the fuck? Tada! Hey. Ice, siger du? Ja, Ice. Nå. Jeg nakker lige hurtigt Ice. Hvor fanden er Ice henne? Ice! Hvor skal han hen? Ice, han er smuttet. Fuldstændig uforsvarlig teammate, det der. Han sidder lige herinde. Jamen, han har nogle granater, Niels, hvis det var noget. Okay, det var ikke sødt. Nakker bare, jeg er meget Ice. Fuldstændig, jeg går bare ind og kigger på ham, så ser jeg bare... Ice left the game, ja, præcis. Og nu har jeg da taget Ice's våben, tak. Jeg ser det her våben her, det er genialt. I love it. Bagfra. Oj, hvad skete der nu? Bagfra. Det var ikke... Det var ikke rigtig sødt at gøre. Nej, mod Ice, eller hvad? Ja, mod Ice. Fuldstændig. Åh, der er mange af dem! Au. Nej, fuck, den var ikke langt igen. Jeg skal lige lade den op, 2 sekunder. Sådan, jeg er klar. Well try. Også bare skud for skud, sådan. Ja, præcis. Jeg kan ikke forstå, hvordan det her det virker. Det er lidt koks. Fuldstændig. Okay. Når du er klar, så på samme tid, så tager jeg min side, og du tager din side. Ja, jeg er klar. Nu. Hey. Hey. Eller. Okay, jeg har kun 6 skud tilbage. Jeg har 12. Lækkert. Oi. Kommer de bagfra, eller hvad sker der? Det tror jeg, de kommer bagfra. De kommer fra der, hvor vi kom ind. Ja, også der, hvor jeg lige kom ud. Åh, oh, fuck. Kom her. Nice. Åh, det var fedt. Yes! Yes! Nej! Ah, crap. Lad os gå. Okay. Smoke grenade var det så nok ikke det bedste, jeg kunne smide. Jeg har kaldt også en smoke. Lad os gå, de kommer. Det er bare alt, vi kan smide, gør vi det værre for os selv ved at smide en smoke. Oj! Så du, han røg helt over muren? Nej, jeg så det ikke. Jeg var overrasket over, at han blæste død. Han blæste over den mur, der er lige bag os. Jeg var overrasket over, at jeg ikke selv død. Alpha is hot! Alpha is hot! Oh, RPG, hvad så? Åh, fuck, Niller. Noget af lige at hæve splitten ud af den der. Jeg tror, jeg hæver splitten ud af den. Og det var det, jeg døde af. Fuck, mand, det havde været dumt. Jeg kunne bare høre, jeg når at trække splitten. Og så bliver jeg skudt og dropper granaten. Så var det det, jeg døde af, fordi der stod en grenade kill. Så døde jeg af din granat. Fuck, hvor dumt. Jeg skulle lige tage kassen, og så står han bare foran mig og skyder. Flashlight. Jeg bliver bare blændet fuldstændig. Nå, men jeg har også en smoke grenade nu. Det var der lige plads til. Jamen, det slår du rigtig mange hjælp med, det kan jeg godt se. Jamen bare vent, Niller. Jeg er ikke færdig. Hvad? Okay.
I'm throwing a smoke. Du må da stoppe det for. Nej, altså smider du den udenfor, du ringer ikke ind. Okay, jeg sigter her. Det der, det så rigtig dumt ud. Jeg var stadigvæk den bedste, så. Oi. Jeg stod og var i gang med at kaste en smoke grenade. Han kommer mod dig med et maskingevær. What do you do? Smoke grenade. Vi så blaster du. Altså, prøv lige inden du går frem. Vi laver lige en taktik her. Team meeting. I'm throwing a frag grenade. Nå ja, hvorfor ikke? Det vi gør. Look at me. I'm the captain now. You find the way. Okay, jeg er backet op med pistol fra afstand. Backet op. Hvad var nu det? Hvad var det C4? Var det C4? Ja, men jeg tror, de kastede det langt nok væk til, jeg ikke vil dø af det. Okay, I got this. You go, boy. Og jeg døde ikke engang af det. Pas på mig, Niels. Du skal ikke gå tæt på mig. Hvad fanden var det? Det var... Nå, det var det, du mente. Ja, ja, det var det, jeg mente. Hey, vi står sgu da i drømmescenarie. Drømmescenarie? Ja, det er måske meget så. Der... Okay. Den er op til dig, søn. Okay, what's the game plan? Det er at undgå at dø lige nu, i hvert fald. Jeg lavede en fejl. Hey, wait, jeg har flere rounds til den her. Søren, det er nu op til dig at tage den. Yes, jeg vil gøre dig stolt. På mange måder. Det bliver nok bare ikke lige nu. Vi hjælper absolut ingenting. Jeg har en RPG, eller jeg har en den her. Den kommer til at backfire den der. Det er lige meget. Så meget til ikke at gå. Og det døde du ikke af. Det gik ikke særlig godt. Godt forsøg.